starter med at tage bolden, så går jeg sådan op og rundt om midten. Det gør jeg for at fange fokusen, for at fange det, det drejer sig om, og det er at skyde den her bold i kassen. Så går jeg lige og spekulerer ganske, ganske kort og forsøger at udelukke alt det andet, der er. Altså de her spillere, der kommer, går ind i mig og sådan noget, altså går ind foran lige inden jeg skal hen til pletten og sådan noget. Der er jo rigtig mange, der gør det for at genere, for at håbe, at jeg kan brænde, at det kan bringe mig ud af fatningen. Så er det klart, så kaster jeg nogle gange bolden op i luften, og det er sådan mere dem udefra og alle mulige andre, der siger det. Fordi som sådan er det ikke noget, jeg sådan går og bider så meget mærke i. Altså jeg gør det sådan set bare mere på rutinen. Og det giver mig en eller anden tryghed, måske en eller anden sikkerhed for, at nu er det her værktøj i hvert fald i orden. Og nu er jeg klar til at skal skyde det her straf. Uanset om det er vigtigt eller hvad det er, så har jeg det meget med at gøre sådan. Det har jeg en god følelse med. Jeg har altid lagt meget vægt på mit afsæt. Sørg for at komme op i luften og få bevæget mig der. Og det vil sige, sørg for at få bolden ind omkring centrum. Det vil sige, du skal have den ind omkring dit eget ansigt. Og det er der jo to ting i. Det ene er, at du er tvunget til at kigge på målmanden, når du har bolden heroppe i samspillet her. Samtidig med, så har du friheden til at kan bevæge hele din krop, og din arm kan jo sådan arbejde ud fra det hele. Problemet er, hvis du springer ind og har armen herude, så tager du nogle gange den her, så kan du kun tvinge dig til at skyde herude. Ikke? Så derfor gælder det meget om at have det omkring centrum. Centrum for mig, det er sådan lige omkring øjenhøjden. Og det giver mig en masse valgmuligheder. Og derfor så har jeg jo masser af varianter derfra. Det kan være skruebolde. Det kan være en stille og rolig bue hen over målmandens hoved. Det kan være skruebold indenom. Altså du har faktisk alle muligheder. Og så gælder det selvfølgelig om, at jo flere muligheder du har, jo større sandsynlighed har du også for, at målmanden har svært ved at læse dig. Og så skal du også have frækheden til selvfølgelig også at gøre det i afgørende situationer. Jeg er ked af, at jeg kom lige herude.